Så ruller vi. Tilbage i Knockout Podcast. Vi er kørende i dag. Lige præcis det, I ikke lige ved, det er mig og Philip har lige siddet og optaget i 5 minutter, så vi er allerede varme. Vi havde bare ikke lige fået trykket optag, men nu er vi på. Ja. Vi har temadag, det er bare os to. Os to og Freak Fights. Freak Fights er det første, vi skal igennem, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at boksning i dag, det har taget en drejning. Vi ser det mange gange i dag på et almindeligt boksekort. Det er, at man har typisk en 10 kampe, og man slutter som regel af med main event. Og det gør man jo også i UFC, hvor man har en masse prelims og lignende, og slutter af med hovednavnet, som er det, der skal trække billetter. Men man ser jo også rigtig ofte i dag, og grunden til, at vi tager Freak Fights, det er jo, vi ser jo formatet YouTube. Vi har Jake Paul, som skal møde Mike Tyson. Vi har andre YouTube-stjerner som bokser. Vi har haft det herhjemme. Stig Tøfting mod Sidney Lee. Ja, stjerneboksning, tror jeg, det hed, ikke? Ja, jeg er ikke helt sikker. Det vil jeg ikke hænge op på. men jeg tænker sådan lidt, jeg savner... Altså, jeg kan godt forstå forretningen i det. De mennesker, der har flest seere, er jo selvfølgelig det, som... Ja, for det, altså, bokseforbund er interesseret i, fordi de vil jo gerne tjene penge. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Det er jo boksning jo. Men jeg savner lidt i gamle dage, der var det sådan noget, der mødtes man jo, og så man boksning, hele familien. Og man så verdens bedste bokser, og Super 6, eller Super 7, eller hvad det hed, med Kessler og sådan noget. Men i dag, der ser vi kendte mennesker bokse mod, altså måske ikke tidligere professionelle boksere, og nogle gange, altså stadig aktive boksere. Jamen, jeg tror jo nogle gange, det der format med, når man ser boksning i gamle dage, så var boksning, det var virkelig tough. Og så har boksning nok bare fået hård konkurrence af MMA, som bare har taget det til næste niveau. Jeg tror også pøblen her, vi har en tendens, ligesom Julius Caesar, det skal hele tiden være vildere og vildere og vildere. Ja, det er måske faktisk lidt vores egen skyld, altså som seer. Ja, det tror jeg. Jeg tror, vi kommer hurtigt til at kede os. Nu har vi set boksning i så mange år. Så kommer MMA ind, hvor du må alt, og det startede med, at du måtte alt, så kom der selvfølgelig regler og regulativer på de ting. Og når det så er ved at være æbbet ud med, nu er det jo bare en MMA-kamp, det har vi set masser af. Ja. Nå, men hvad er det så det næste? Nå, men så er det måske 2 kendte, eller en YouTuber, eller vi vil gerne se en kvinde slås mod 2 mænd, eller vi vil gerne se en... Ja, altså altså... Nu er det jo blevet, altså nu har de helt store overskrifter har jo været Tyson mod Jake Paul, YouTuberen, ikke? Og jeg har haft det lidt blandet, fordi der er jo rigtig mange, der har kritiseret Jake Paul, fordi han er jo faktisk en rimelig habil bokser, hvis man sådan lige tager hans YouTube-karriere væk. Men der er jo mange, der har været sådan, men enten så er han den person, der tæver en 60-årig, eller også så er han ham, der får tæv af en 60-årig. Men fra hans synspunkt, altså, så kan jeg jo godt forstå det. Prøv at overveje at få lov at bokse officielt mod Mike Tyson, uanset hvor gammel han er. Det er jo den ene side af sagen. Altså, jeg vil også gerne gøre det, men jeg vil også gerne tage et sucker punch af Mike Tyson for... Og for at sige, man har gjort det? Nogen vil sige 5 millioner. Han kunne gøre det for 50.000 lige nu. Ja. Men, altså, vi er jo alle sammen til salg. Men ja, altså, det er jo noget af det, der også fanger de unge mennesker, som sidder og ser YouTube. Det er jo det der ekstreme hele tiden. Og det er jo typisk YouTube-fænomenet. De skal hele tiden overgå hinanden og prankene bliver vildere og vildere. Ja. Og det her fænomen med freak fights er jo noget, man har set i mange, mange år i den asiatiske del. Hvis du siger i Japan med Pride, og du har i Asien med en Shaolin Monk mod en thai-bokser og lignende. Ja, for det kan jeg huske fra helt gamle dage på Eurosport. Der viste de jo sådan noget... altså, der var det også virkelig syret. Men det blev aldrig til sådan noget til det helt store, som det er nu, fordi Jake Paul-kampen med Mike Tyson, det var jo Netflix, der gik ind og købte rettighederne til det, og så ligesom gjorde det gratis til alle deres seere. Og det er jo selvfølgelig, fordi de gerne vil have flere seere på deres streaming-platform. Men er det originale bokseformat, er det dødt? Tror du det? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, når vi ser på det europæiske, så kan det være sådan lidt ikke altid lige så spændende. Men i helt dødt er det ikke, for du ser Tyson Fury, han er en karakter. Han er en karakter, ligesom McGregor lige pludselig gjorde MMA helt vildt stort. Hvorfor så vi McGregor? En ting var, at han var rigtig dygtig, det tror jeg stadig, han er. Men han var jo en karakter, der kunne sælge helt sindssygt. Folk synes, at det var så ekstravagant, at jakkesæt og den måde, han jokede på, og lige på grænsen til, det var for vildt.
Og han gik jo så også lige over stregen en enkelt gang der, hvilket jeg tror, han fortrød mod Khabib, og der var noget med en bus og lignende. Ja, han smadrede deres bus. Bussen står i vejen, ikke? Men altså, jeg ved godt, der er mange, der siger, at Khabib og McGregor, de er i virkeligheden ægte uvenner og sådan noget, men det er svært at navigere i, fordi de gør det jo også til et show, jo. De gør jo lige nøjagtigt det her, for der er mange, der kommer ind og ser det. Man skal jo ikke kimse af, uanset om det er Paradise Hotel, eller om det er noget andet, så er deltagerne jo navigeret i, at de skal have face-off. De er jo brandet jo. Altså, ja. de bliver jo brandet på kampen, ikke? De ved, at de skal gøre noget, de får at vide. De bliver sådan lidt instrueret i, I må godt lave noget show i aften, drenge, så vi kan få solgt nogle billetter. Og det skal man jo tage med og sige, kan man sortere det fra? For os, der dyrker kampsport, der synes jeg typisk, vi har det øjne på selve kampsporten. Er det fede teknikker? Det var en god taktik. Det var fandme lækker gået. Det kan jeg jo selv ikke genkende til, når jeg hører folk snakke om MMA. Folk, der kender MMA, og folk, der ikke kender MMA. Altså, hvis du tager den almindelige serie, som sidder, det er bare vold i et bur. Det er over grænserne og alt muligt andet. Sådan havde jeg det jo mange år faktisk, indtil jeg sådan valgte at gå ind i det. Ja, præcis. Altså, fordi det er sgu et meget fedt univers, og altså, man må altså, der har jo ikke været dødsfald i MMA. Der har været dødsfald op til officielle UFC-kampe, men i UFC var jeg inde og læse, der har faktisk været 0 dødsfald. Så har der været nogen til sparringer, og så nogen i nogle andre forbund, men faktisk lige i UFC har der jo aldrig været dødsfald, fordi det har jeg jo altid tænkt. Det er da kun spørgsmål om tid, før der er en, der krasser af derinde, fordi det bliver jo voldsommere og voldsommere jo. Ja, man skal jo også huske, at når man ser MMA som helhed, så er det jo under 1%, som rent faktisk konkurrerer, eller andre træner. Men netop det der med at have lidt kendskab til, hvad er det, de laver på gulvet, hvad er det, de laver på buret, det tror jeg er lige så interessant som folk, der kender golf og ikke golf. Ja. Altså, hvis jeg ser golf, så siger jeg, det er godt nok kedeligt, men ham der, han har mange penge. Og så er der de andre, der siger, er du gal, et lækkert sving, han havde. Ja. Og det kan vi andre slet ikke forholde os til. Men jo mere man kender kampsport og er inde i det, der tror jeg, at interessen stiger. Ja, altså... og det er jo lidt det der med, ikke? Så synes man måske lige pludselig ikke UFC er så vildt mere, fordi nu er der bare kommet det næste og det næste, og det kommer vi også til at snakke mere om. Men nu ser vi jo, altså det der jo lige har været sidste uge, jo, det var jo Eddie Hall. Han skulle kæmpe mod Nefati-brødrene der, og han moste dem jo. Altså dygtige kæmper for simpelthen bare tæsk. Og det viser jo også lidt, hvor vildt... Altså, der er jo mange, der snakker om det der, hvorfor har man alle de der vægtklasser i boksning? Derfor. Det betyder rigtig, rigtig meget. Gør det altså bare. Men jeg tror, vi mange hænger fast i det der David-Goliath-princippet, hvor at man vil gerne se en lille kæmper mod en stor kæmper, så hæpper man automatisk på den lille kæmper og siger, det kunne være så fedt, hvis han slog ham den store. Hvorimod man siger, hvis den store vandt over en lille kæmper, det er også bare, fordi han er så pisse stor. Han har en lang rækkevidde, han har et kæmpe skideskur. Det er bare derfor. Men vi vil gerne have den lille, eller underdoggen vinder, og det er jo, det ser vi jo fra film også, at jamen, Rocky, han skal fandme vinde, ikke? Fordi han er underdoggen, og det, jeg tror bare, vi er forelsket i den historie, David Goliath der. Jamen, jeg synes bare, det var så vild en kamp at se, ikke? Fordi altså, man kunne godt se, altså Eddie Hall er jo tidligere verdens stærkeste mand, altså sådan officielt konkurrenceplan, ikke? Og han tæver simpelthen bare de der brødre. Dygtige kæmper, dem moser. Altså, så der er ingen tvivl om, at han også har taget det seriøst selv. Han har ikke bare gået ind og tænkt, jeg er stor, nu ser vi hvad. Altså, man kan se, at han har trænet op til at lære at slås. Der ligger rigtig mange videoer med Eddie Hall på YouTube. Blandt andet er der en video, hvor at, en træner har en stor tyk vest på, typisk en coachvest, som man kalder det. Og hvor Eddie bare får lov til at give et punch. Og ham der har den der vest på, han flyver jo flere meter baglæns ud af. Og det er jo også det, der sker. Altså, han knockouter jo bare. Altså, først så tager han den ene bror og kyler ham baglæns gennem luften, og så laver han jo bare en vanvittig lækker knockout på den anden. Den sad godt. Altså, han løber lige ind i den. Altså, uden parader eller noget, og så sætter han bare et klokkeklart slag ind. Men det, der er vildt at se nogle gange, det er jo, at man ser de her fights, hvor man bare tænker, shit. Men man ser jo også bagefter, at de sidder og skåler øllen sammen og siger tak for kampen. Og
nu kan vi gå hjem og snolde for de der 66 millioner, milliarder, vi har lavet. Og det er faktisk det, jeg godt kan lide, fordi nu tager vi bare McGregor som eksempel. Man ser rigtig tit, hvordan de bare sviner hinanden til op til kampen og sådan noget. Men jeg elsker, at når man kan se, at de har respekt for hinanden efter kampen. Det synes jeg er mega fedt. Og McGregor har jo været på noget af en rutsjebanetur, hvis vi lige tager ham som et eksempel. Altså fra at være mega famous til at fylde stadions, til at være flest solgte seere, hvad kalder man, pay-per-view. Ja. Han er jo vanvittig til at have alle imod sig lige pludselig, fordi at han gør nogle ting forkert. Og så tror jeg faktisk, mange de får ligesom det der perspektiv af, at nu er han bare en kæmpe idiot. Ja. Men når du så... nu er jeg jo sådan en, som godt kan lide at zappe lidt på Netflix og se de her små dokumentarer om de forskellige, om det er... Han er super fed jo. Hvis du ser Ronda Rousey også, kæmpe nedtur, hun har haft, og hende til opbygning bagefter. Men så kommer man ind, og så ser man behind the scenes med McGregor, og så siger man, ej, han er sgu god nok. Helt vildt, fordi de fleste kender jo bare McGregor som værende ham den larmende og sådan noget. Men altså, lige nøjagtigt den Netflix-serie, der er omkring ham, der var jeg bare sådan, okay, han er bare virkelig fed. Altså, han er jo også bare et menneske. Men han forstår bare at profilere sig selv, og så det, jeg jo synes, der er fedt, det er, der er kun ham, der kan gøre det. Fordi der er jo kommet flere nu, der prøver at gøre lidt ligesom ham. Og det falder bare igennem, ikke? Der er flere, der tager jakkesæt på. Ja. Under det ene og det andet. Men de skiller sig. Igen, så prøver folk at være karakterer. Man har folk, der har regnbuefarvet hår. Man har folk, der har piercinger og tatoveringer i hele ansigtet. Man har tager Nate Diaz karakter. Stockton Slap, hvor de ligesom bare giver lussinger i kamp, og lægger ikke skjul på, at de går ud og ryger noget af det forkerte bagefter, og lignende. Og det er jo også bare lidt, ikke? Fordi det er jo så også, er det ikke også Dana White, der har det der Ultimate Slap competition eller sådan noget, jo, hvor de det bare, har han også gået ind i. Hvor de bare, altså de lammer bare hinanden med flade. Og det er jo igen et af de der... Det kan ikke blive vildere. Nej, det kan ikke blive vildere. Nu ser vi bare folk i gamle dage, hvor det er armwrestling. Der er også en film med Sylvester Stallone, hvor han lægger arm der, sådan en trokker. I dag er det... Nu holder de fast i det her gelænder, og så skiftes de til at give flade, indtil der er en, der går ud. Og det er voldsomt. Det er altså virkelig nogle slaps. Det er det, og det der er... Altså, når jeg sidder og ser det nogle gange, så tænker jeg, okay, det kan bare ikke være sundt. Altså, fordi et er, når du er i UFC, og du kan have armene op, du kan parere, du har selv mulighed for at passe på dig selv. Her, der skal du bare stå med hænderne på ryggen, og så skal du bare tage imod. Altså, det ser fuld. Altså, folk er jo på månen, når de bliver ramt, jo. Ja. Og for alle jer, der lytter med derude på Spotify, så kan I jo også se vores afsnit på YouTube, og der vil vi prøve som noget nyt at klippe ind, at vi, så I ved, hvad vi snakker om, altså slapping-konkurrence, freak fights og alle mulige ting. Og hvis I har nogle fede inspirationer eller ting, vi skal snakke om, så bare giv os en kommentar i feltet. Det er bare fyrt den af. Ja, så vi kan blive bedre, og I kan få noget federe podcast derude. Ja, selvfølgelig. Men ja, altså det bliver... Der er jo en tendens til, at det bliver vildere og vildere, og jeg har haft det lidt svært, fordi jeg tror lidt, jeg savner det gamle bokseformat, hvor at du kunne se folk skulle stige i graderne. I dag kan du komme ind som ny nærmest og få et titelbælte, fordi du kender de rigtige mennesker, du har mange følgere på Instagram, alle de her ting. Men på den anden side, så kan jeg også godt lide det format. Jeg kan godt selv appreciate de her freak fights til tider. Men jeg tror måske inderst inde, så savner jeg lidt det der sådan helt originale. Men jeg tror måske også, de ødelagde det lidt for sig selv også, ikke? Fordi de var jo ramt af meget korruption og... Altså, alle kampsporter, hvor der er mange penge involveret, kan man nok ikke undgå, at der bliver fiflet lidt med nogle ting. Ja, om det er ens modstander, som man vinder 50 kampe i træk, er ingen navn. Men der bliver jo nok fiflet lidt med, at man kan vise en masse gode kampe. Alle elsker at se en vinder. Og alle elsker at se en god historie. Det er jo faktisk dem, folk taber rigtig meget ind i. Og det er måske lidt det, der har gjort det, ikke? Altså, kan YouTuberen slå en af verdens bedste bokser, ikke? Og jeg tror, det er derfor, vi bliver ved med at se sådan en som Tyson Fury. Bliver ved med at være deroppe, også selvom han lige har tabt. Det er jo historien. Vi vil gerne se Tyson Fury. Den karakter her vil vi gerne se. Og det er jo nok også det, der sætter billet, fordi der er jo ikke 5 millioner mennesker, som dyrker kampsport i Danmark. Men vi er rigtig mange. Vi er nok
5 millioner, som ser tv. Ja. og de vil gerne underholdes også, og hvis man ikke lige skal se dagens kedelige programmer og skal se noget kampsport, så skal det være underholdende, hvis man skal følge med, ikke? Og det er sjovt, fordi alt det, vi sidder og snakker om nu, ikke? Det er freak fights. Men hvis vi så lige, hvis vi lige svinger flyvemaskinen forbi Rusland, ikke? Der skal vi jo slet ikke komme i gang, det er jo 3, 4, 5 mod 1, og det er mænd mod kvinder, og det er... De har slet ikke de samme regulationer derovre på kampe. Og det er uanset om det er i tv-programmer. Jeg så faktisk et afsnit fra Big Brother i Rusland, hvor der var en mand, der bare slappede en kvinde og trak ind i håret, og så kørte man sådan videre med programmet bare uhindret bagefter. Som om ingenting var hent. Ja, du har 5 mod 5. Du har 10 mod 10. De har også det der med ridder i rustning og sådan noget, hvor de bare står og hammer hinanden. Og det er huge, skal jeg fortælle dig. Men de har også 5 mod 5 på en indbygget legeplads. Altså forestil dig en forhindringsbane, hvor de slås mod hinanden. De kravler op på noget, som er 2 meter højt, og lige pludselig kommer der en flyvende ned og får loftet af og hammer en ned. Det kan man sige, der er det jo ikke så reguleret, og der vil jeg også våge den påstand at sige, der kommer nok lidt flere skader og uhensigtsmæssigt. Men det sælger tv. Ja, jeg tænker, der må være en grund til, at de gør det, ikke? Men det må være fordi, at der er seere på det. Det er der. Altså, vi ser det jo ikke her, men vi ser det på YouTube. Ja, så får man små klip på Instagram, eller alt muligt mærkelige ting. Og vi fanger jo os selv i at sidde og se det. Og i og med, at vi har set det, så har de fået en view, og man har måske også liket det eller andet, og det skaber jo præcedens for, der skal vi lave mere af det her, for det virker. Ikke? Ja, og det er jo måske sociale medier er jo også med til at føde det her, at det skal være vildere, det skal være større, det skal være mærkeligere, det skal være underligere. Den seneste, der poppede op, hvor jeg sad og tænkte, det var bare sådan en stor tyk mand, og så 2 kvinder, hvor jeg bare var sådan, det lignede sådan en format der, det var mand mod kone nærmest, koner i det her tilfælde, ikke? Det var virkelig weird, det er virkelig syret. De tager de der sådan helt groteske tanker, og så gør de dem til virkelighed. Altså, hvis jeg ikke husker meget fejl, så var der faktisk, jeg tror det var filmen Borat eller lignende, hvor han også var inde og kæmpe i et MMA-bur, hvor at med vilje begyndte at kysse på sin modstander, hvor at, jeg ved ikke om det var i Texas, det var et halvkontroversielt sted, og hvor publikum gik helt amok, og det var bare for at vise, hvor kontroversielt og hvor folk gik amok. Ja. Nå ja, og jeg så faktisk lige til en MMA, det var til en UFC-kamp, hvor der var en, han begyndte at kille sin modstander under foden. Ja, det er det sjoveste, at se. Det er, hvor er det genialt jo. Hvis man slipper afsted med det og vinder, så er det super fedt, men kilder man den anden under foden og spiller lidt smart, og bagefter ligger i kanvasen med savlen hængende ned ad kinden, så er det ikke så sejt. Jeg ved faktisk ikke, hvem der vandt den der kamp. Jeg så bare det der klip, hvor han bare ligger og kilder ham under foden. Det skal vi nok lige finde og klippe med ind her, så jeg kan se det. Det er for sjovt. Det er virkelig, virkelig, virkelig sjovt. Og apropos, nu snakker vi McGregor før, fordi vi har også et andet emne, vi skal snakke lidt om i dag. Det er sådan lidt kampsportsnyheder. Hvad sker der derude? Vi skal både udland og indland, fordi McGregor er blevet officiel partner af Bare Knuckle FC. Og det er jo, nu snakker vi jo lidt videre det her med freak fights, fordi nu er der kommet et officielt forbund for folk, der kæmper uden handsker. Ja, det har jo eksisteret i lang tid. Og det er jo ligesom, vi tager det hele tiden skridtet videre. Så siger jeg, okay, nu har vi MMA. Lad os tage skridtet videre. Lad os fjerne handskerne. Lad os gøre det vildere. Det er også noget voldsommere, vil jeg sige. Ja, der er nogle af de der kampe, de ligner ikke sig selv, når de er færdige. Der kan man faktisk godt se, selvom MMA-handsken ikke er specielt tyk, men det er skaderne, man faktisk undgår ved at have en lille smule beskyttelse på hænderne. Jeg har mødt mange af dem. Jeg kender også selv en op fra Norge, en der hedder Shimon, som har vundet en del bare knuckle tournaments i Polen. Jeg har også haft kunder herinde, som også har dyrket noget af det her, og det er ikke helt skadesfrit at dyrke de her ting. De kommer altså slemt til skade, mange af dem. Men det er jo igen, publikum vil gerne se det, og så kommer det frem. Ja. Nu har jeg har faktisk ikke dykket så meget ind i det der univers, fordi jeg tror at det er også en tilvændingssag for mig, fordi det er virkelig brutalt. Nogle af de der,
kampe, fordi at når du i UFC kæmper med handsker, så er det jo for at undgå skader. Altså deciderede skader. Og så er det rigtigt nok, så kan du bruge albuerne og sådan noget, så ser man også de her store flinger i panden og alle de her ting. Men når du kæmper med bare næver, altså du er jo en helt anden, når kampen er færdig. Det man skal huske, det er jo, at både bokser og MMA'er, de slår relativt hårdt. Og man slår typisk efter hovedet, som er noget af den hårdeste knogle, vi har, for den beskytter noget af det dyrebareste, vi har. Så du ser rigtig mange boksere med brækkede hænder og knogler og håndskader, og det ser du relativt ofte i MMA også, at det er selvfølgelig ikke noget, vi hører om, men så har de jo nærmest gips på hænderne, eller begge hænder bagefter, fordi at så har de brækket hænderne. Ja, og det var lidt det, jeg tænkte på, fordi det, der var lidt forskellen på MMA og boksning, det var jo, at en bokser kunne have mange kampe om året, hvor MMA-kæmperne, de har jo sådan noget 1 om året, eller måske 2, hvis de er i priming, hvor det her bare knuckle FC, altså det kan ikke være mange kampe, de har, altså, fordi der må være en helingsproces efterfølgende. Jeg håber i hvert fald, der er value for money, fordi når man går ind i de her ting og skal kæmpe bare knuckles, så håber jeg, at det, man får ud af det, altså rewarden i forhold til løn eller lignende, den opvejer de skader, man får. Det tænker jeg, fordi det er rigtigt nok, de har jo lige en smule tape om hænderne, men det er jo bare for, at huden ikke skal flexe, og der er blod ud over det hele tiden. Men det er det. Altså knoglerne, de er jo bare udsat benhårdt hele tiden. Og det man husker, det mange tager fejl af, det er jo, når de ser actionfilm, så ser de jo nogen blive slået 20 gange i hovedet og sparket og slået, og de har nogle fede actionscener. Men når du så ser sådan noget bare knuckle fight, så er det bare one punch knockout. Altså der skal virkelig ikke meget til. Nej. Og du ser bokserne, de kan tage rigtig mange stød, der er jo lidt mere pude på. Selvfølgelig er der også one punch knockouts der, men der skal ikke så meget til, før lyset det slukker. Nej, og nu har jeg faktisk ikke sat mig så meget ind i det. Må de lave grappling i bare knuckles? Altså, det kommer an på, hvad for en turnering der er. Du har jo bare knuckle boksekampe. Ja. Du har jo også bare knuckle MMA. Det vildeste, jeg har set, nu kan jeg ikke lige huske navnet. Det er sikkert nogle seere, der kan hjælpe med, eller lyttere, som kan skrive i kommentarfeltet. Men der er også en, hvor at, jamen, du må også nikke skaller. Altså, hvor det både er bare knuckle, MMA og skaller, og alt er tilladt. Så skal man ligesom træne på en anden måde. Altså, jeg har måske nikket sandsækken en skalle i sjov, men det gør man en gang. Stå der og træne 50 hovedslag på sandsækken, det kan da godt være, at man bliver lidt øm i hovedet og i nakken af det, ikke? Ja, og det er jo det her med, at det kan simpelthen ikke blive vildere. Men altså, nu er McGregor simpelthen officiel medejer af bare knuckle FC, og bare alene det gør, at allerede nu ser man mange flere kampe på sociale medier. Ja. Fordi han er så stor en spiller på det her marked, så nu bliver det bare profileret, fordi han er en del af det. Det er jo det med at have nogle kendte personer. Det har vi jo set i PFL også, som er en ny pendant til UFC, som også har været der. Har vi de rigtige personer i toppen, jamen så switcher folk over og ser det. Og det er jo ikke fordi, at der ikke altid har været forskellige forbund, for det der har der altid været, men nu er der jo kendte personer i toppen, og så tuner vi ind på at se det, ikke? Jo, og apropos flere forbund, fordi der er jo faktisk sket noget herhjemme. Ja. Kæmpe nyheder. Kæmpe nyheder, det er jo, at Marco Madsen har lige været ude og lave en announcement med, at han laver noget, der hedder Dominance. FC. DFC. Ja, og det synes jeg jo er gode nyheder. Igen, så har vi jo en kendt person, som går ud og promoverer et forbund. Og han starter også med nogle ret lækre kampe. Ja. Og udnytter det kæmpe netværk. Mark er jo mega veltalende. Han er kendt, og han har et stort netværk. Og får nogle kæmper ind for... Ja, og så synes jeg jo, det fede er jo, at han profilerer det som, at han gerne vil gøre det til det europæiske UFC. Han vil gerne gøre det til det største forbund, der er i Europa, men i hjertet af København. Det hørte jeg nemlig et interview om. Det er faktisk hans mening, at det skal foregå i København hver gang. Jo, men det tror jeg bare tegner et billede af, hvem Mark er. Altså, man er nødt til som topatlet eller som eliteperson at sætte barren højt. Så kan det godt være, at man ikke lige rammer den, men så rammer man måske lige under. Men sæt overlæggeren højt, det er der aldrig kommet noget dårligt ud af. Nej, og jeg tror,
Jeg kunne godt forestille mig, at det blev en succes, fordi, hvad er det, der er nu, det europæiske forbund i MMA? Jamen, der er jo, hvis man ser på det, så er der jo noget, der er jo et verdensforbund inden for MMA, men det er et amatør, og det vil sige, der kæmper man med benskinner og handsker, og efter amatørregler, der kan man kæmpe A, B, C-kæmper, ligesom man også kunne i thai-boksning. Efter forskellige regler, så kan man stille op som amatør, blive amatør-verdensmester. Det har vi også haft i Danmark. Man kan stille op, hvis du bliver udtaget. Ja, så er det jo lidt det her med, at der er jo mange kampe, der ikke kan kæmpes i USA, for de folk, som man ikke kan få, altså, hvad hedder sådan noget, opholdstilladelse, eller visum hedder det, eksempel, ja. Så det er også lidt for at have en pendant til alle andre kæmpere. Ja, vi har jo set det i et stykke tid, at UFC ligesom også har prøvet at sprede sig lidt ud. Ikke kun ved at afholde deres kampe i USA, men ved at... Ja, tage til Emiraterne og kæmpe også, ikke? Præcis, Dubai og lignende. Man har også haft UFC i Irland rigtig mange gange. Og nogle gange er det jo et større spørgsmål om, kan vi få en scene, der er stor nok, pris, der er stor nok, og seere. Jeg husker jo typisk, altså når vi ser UFC herhjemme, så foregår det altid om natten, og jeg er ikke natteravn mere. Det kan være, jeg var det engang, til at sige, i 9 ud af 10 tilfælde, hvor jeg kører pay-per-view, der når jeg desværre aldrig at se den, hele jeg falder i søvn. Og det er jo også fordi UFC er jo flere, altså der er jo 4-5 kampe op til hovedkampen, ikke? Så man ender altid med at skal sidde og se hele natten, og komme meget, meget sent i seng. Jeg tror, den vildeste, kan man sige, morfar jeg fik, det var dengang, at McGregor slog Aldo på 13 sekunder, at jeg har ligget der og prøvet at holde mig vågen, og gjort alt, hvad jeg kunne. Det kunne jeg simpelthen ikke. Og så skulle han på, og så vågner jeg op, og så kigger man, og så 13 sekunder efter, så går jeg kraftedeme også i seng igen. Ja. Altså, det er virkelig... Men det sker jo. Det er jo gamet, ikke? Men det er jo, altså... Det er jo også lidt det der, der har været lidt snak om, ikke? Altså, bliver kampen afgjort for hurtigt? Jeg ved i hvert fald, fra mit perspektiv, når jeg er ude at se eksempelvis en bokseevent, eller lignende, så skal der jo være noget, når du har et event i et stort stadion og lignende, hvis der går for mange timer imellem. Altså, det er jo et spørgsmål om at ramme de rigtige seerantal, fordi du har tv på eller lignende. Men som publikum, når man sidder i sådan en halv der, hvis du ikke bliver underholdt, så kan for mit vedkommende godt blive lidt træt. Men og det er jo klart, jeg har faktisk ikke set det line-up af kæmper, der kommer til DFC, men jeg håber virkelig, at han får succes med det, fordi jeg synes jo bare, som kampsportselsker, så synes jeg bare, det er fedt, der nogen, der tager noget initiativ i Danmark og prøver at lave noget internationalt. Altså, jeg synes jo, hvis vi tager en af vores podcast-gæster. Ja, Turban. Hans bror. Det er rigtigt, skal jo kæmpe det vidste jeg faktisk godt. Det er rigtigt, og det bliver jo spændende, fordi han har jo også en brydebaggrund. Bare det alene er jo fedt, og selvfølgelig så med det brydernetværk, som Mark har, så kunne man godt få... Der kommer mange grapplere ind i Dominance. Ja, men altså, MMA er jo en alsidig sport, og der er jo one-punch knockouts, og nogle gange er det styrke, nogle gange er det ren teknik. Eller udholdenhed for den sags skyld også, ikke? Ja, altså vi ser jo... vi har lige set Mads Bonnell vinde sin kamp i PFL, og Mads er jo ikke 2 meter og fuldstændig shredded, men han er jo eminent på sin teknik, og det kan man ikke tage fra ham. Nej, det er jo det der med, at du kan jo også køre din modstander træt, ikke? Altså. Ja, men man ser jo, UFC har haft nogle forskellige typer, langhårede typer med ølvom, hvor man bare siger, hvad laver du der? Ja, han går forkert, ikke? Men han har måske haft 400 barfights, og kommer så derind, og han kan stadigvæk slappe. Vi havde også Kimbo Slice. Ja, det var sjovt, for ham skulle jeg faktisk lige til at nævne, ikke? Det var også lidt det der med, at han var jo kendt gadekæmper. Han var backyard-kæmper. Ja. Der er masser af YouTube-klip, hvor de mødes i en baghave, publikum rundt om, og lige et kamera på, og så lagde de det ud på YouTube, og dem havde han milliarder af, indtil han... Jeg tror, han gik bort af hjerteproblemer. Ja, det kan være. Han døde desværre for nogle år siden, ikke? Men han endte jo faktisk med at blive en rimelig habil UFC-kæmper, jo. Han gik ind og... Men han var brand. Han var et brand for sig selv, jo. Ja, og han var jo YouTube-fænomen, som man tog over der. Og det er jo... det skal man jo ikke kæmpe sig af, det der med at være kendt allerede på YouTube eller lignende. Jeg husker, jeg havde noget erfaring med en amerikansk liga inden for noget kampsport, som
jeg skulle signe med eller lignende. Og vi kom hen i snakken, og så siger du har faktisk ikke nok følgere på Instagram, så jeg tror bare, vi så... Det er vildt nok, ikke? Og det er jo kendisfaktoren, som betyder eminent meget. Mark fik jo også ekstremt meget eksponering fra start af. Altså, du har en olympisk wrestler, lige præcis. en olympisk medalist, som måske ikke trængte lige så mange kampe for at komme ind i UFC. Ikke at sige, at han ikke var berettiget der, for det var han helt sikkert, fordi han har klaret sig godt. Men du ved, han havde bare kendisfaktor fra day one. Ja, det har UFC jo altid profileret så meget med, ikke? Jo. Altså, jeg synes, jeg tror, det bliver enormt spændende. Jeg glæder mig virkelig til at se. Har der været noget, altså er der kommet noget officielt i forhold til regler og sådan noget? Er der nogle ændringer fra UFC til DFC nu? Det har jeg faktisk ikke fået fuldt så meget med i. Altså, det er også meget, det er kun et par dage siden, altså for vi optager det her til, at det har været ude jo. Det har været ude, men du ved, jungletrummerne kører jo, så vi har jo hørt lidt i baggrunden i et stykke tid, og blev bare bekræftet, da han selv gik ud og meldte ud. Det er jo det er godt for sporten. Det er godt for MMA i Danmark, i hvert fald, når man skal se det på det perspektiv. Og så, må vi se, hvor det bærer hen. Jeg glæder mig. Ja, altså, det bliver sindssygt fedt, og jeg synes, det er fedt, at vi har familien Bisultanov med allerede til det første DFC. Det er super fedt. Det skal vi følge i hvert fald. Ja, helt sikkert. Men altså, vi har jo haft andre danskere, som, hvis jeg kalder dem ukendte danskere, kendte danskere, som har gjort det vanvittigt godt på den internationale scene. Altså, vi har jo Ole Ironfist, som har boet i Asien hele sit liv, stort set. Har jo kæmpet en milliard thai-kampe. Har også kæmpet mod Burkov. Ja. Han er jo mega kendt i Asien. Og hvis man spørger den almindelige danske, eller den almindelige dansker, så er der jo ikke nogen, der ved, hvem Ole er, desværre. Nej, præcis. Og han er bare en af de dygtigste kæmper, vi har produceret i Danmark, altså. Han har kæmpet alt. Han har også kæmpet i One, tror jeg faktisk. Ja. Han har kæmpet MMA-kampe. Han er sådan en, der ikke siger nej til en kamp. Ja. Så hvis vi rykker lidt længere østpå, så har vi jo Nicolas Peters, som er Kyokushinkai-kæmper, som har kæmpet i Japan i mange år, også boet der i mange år. Var en af de få, som tog den der 100-mands challenge, så vidt jeg husker. De kalder ham The Blue Eye Samurai. Og han har jo haft nogle af de der YouTube freak fights, hvor man siger, han møder en kineser, tror jeg han er, og han er 2-3 hoveder højere end Nicolas. Hvor man siger, at Nicolas er underdog, virkelig en David Goliath, hvor at Nicolas faktisk vinder kampen. Altså han slagter hans lår. Virkelig vilde kampe. Ja. Og jeg kan lige så godt lige sige nu, altså vi sidder jo i Budo-eksperten og optager, så derfor kan der jo godt være en lille smule butiks ambience i baggrunden, men det er en del af gamet. Det er jo ligesom, hvis vi gjorde det på strøget der. Lige præcis, ikke? Walk and Talk lavede en klassisk voxpop, det tror jeg de fleste de har glemt, hvad er, men det var sådan noget, når du interviewede fremmede mennesker på gaden. Så, men ja, så der sker jo lidt i, hvad kan man sige, fight-miljøet. Der sker rigtig, rigtig meget, og det, der er overraskende for mig, eller ikke overraskende, fordi os danskere, vi træner jo kampsport, og vi træner gratis. Vi betaler endda penge for at komme ud og slås et eller andet sted og få tæv. Det investerer vi simpelthen i. Men når vi kigger på lille Danmark, 6 millioner indbyggere, og vi så kigger på, hvor mange dygtige kæmper vi har, hvor mange vi har i UFC, hvor mange vi har haft i Bellator, vi har haft i PFL, hvor mange vi har på den kendte scene i thai-boksning, kæmpet mod Burkov, kæmpet mod andre store stjerner i Asien, så er vi faktisk en rigtig stærk nation. Med det få antal, der dyrker kampsport, og det er uanset om det er taekwondo, hvor vi har Eddie med fra vores tidligere podcast, som skal til OL. Vi har haft mange til OL, vi har også fået europamester og verdensmester, det har vi stort set i alle kampsportsgrene, vi har herhjemme. Også i boksning. Som er Mikkel Kessler, altså et af de største ikoner inden for boksning i hele verden jo. Ja, og ikke for at glemme Brian Nielsen, som også er en karakter. Super karakter. Der er jo mange, der bare tænker på Brian Nielsen, fordi at han taler sjovt, og han var virkelig, Brian Nielsen kunne jo modstå meget. Det var faktisk lidt det, der var hans force, ikke? Også da han kæmpede mod Evander Holyfield. Altså, han blev bare stående på benene.
Ja, Evander Holyfield, men også tænk på, at han har også bokset mod Tyson. Præcis. Altså, han var rimelig tough, og du ved, jeg tror også, Tyson gik ud og sagde, at han kan satme tage nogle slag ham der. Lige ikke? præcis. Altså, så kan man sige, at vi har haft nogle rigtig store stjerner herhjemme, og hele vejen rundt, og vi elsker at se dem jo. Helt sikkert. Så lad os da håbe, at Dominance FC får noget international MMA til Danmark. Det kunne også bare være fedt, at Danmark bliver scenen for noget stort nu, ikke? Ja, men altså, jeg tænker, Mark, han ser med derude, så han må jo komme ind og forklare vores seere lidt, hvad det er, han laver. Ja, det vil være en god idé, ja. Men altså, altså, og det er fede, og det er jo en af grundene til, at vi også laver Knockout Podcast, det er jo fordi, at Budo-eksperten er jo et centralt sted, og der er jo rigtig mange af de her mennesker, som kommer herind, som resten af Kampsports Danmark ikke lige hører, og dem vil vi jo gerne vise frem, og vi vil gerne fortælle deres historie, vi vil også gerne høre deres historie, vi vil gerne være med til at inspirere de unge mennesker derude, så kan man sige, vi prøver at lave det her positive podcast, hvor vi ligesom snakker om lidt om det hele. Snakker om succeshistorierne og også nedturene, men bagsiden af medaljen, men vi har bare rigtig mange fede kampsportsfolk i Danmark. Helt vildt, helt vildt. Men skal vi holde det til det, Philip, og så siger vi ses bare næste gang? Ja, vi ses næste gang, og glem ikke at like og abonnere på vores podcast. Ja, og giv den nogle stjerner på Spotify. Det skulle være rigtig, rigtig godt, har jeg hørt. Det har jeg også hørt. Ja. Og I må gerne dele den med jeres venner. Selvfølgelig. Kender I nogen, der kan lide kampsport, så kan de garanteret os lidt knockout. Præcis. Skal vi sige det? Yes. Vi ses. Ses.